Hej Brian. Jeg vil lige fortælle dig den her skitse, som skal forestille vores blanding af sukker og gær og vand her, som vi vil destillere, for at vi udelukkende får etanol. Og det gør vi ved, at den varmer op til de her 78-80 grader, hvor at vores væskes kogepunkt ligger på, hvor det så bliver kondenseret, det vil sige, at den går fra at være en væske til at heroppe og blive til en gasart, hvor den så bliver kondenseret her mellem en koldvandshale, der køler den ned, så det bliver til en væske igen, så vi udelukkende står med etanol tilbage. I gæringsproces så har vi vores sukker, som også kaldes glukose, som opskrives med formen C6H12O6. Og da gær det er en levende organisme, som opleder sukker lavet om til CO2, så skriver vi egentlig ikke det med, men det er kun en aktiv del i gæringsprocessen, der beskrevet her. Og det her det går så hen og bliver til vores C2H5OH, som er vores etanol, altså vores alkohol del i den her proces her, plus selvfølgelig noget CO2 fra det her opættes, eller fra det her, fra selve gæringsprocessen som en naturlig del af den. Og det skal vi selvfølgelig også afstemme her. Og det vi kan se, at der på den ene side her er 6 C'er, der er 2 C'er her og 1 C der, så kan vi starte med at skrive 2 foran her, og 2 foran her, og så kan vi se, at nu har vi her med 2 C'er her, og 2 gange 2 C'er her, det er 4 C'er, så i alt 6 C'er på den her side, 6 C'er på den her side, så det går op. Så kan vi så tælle vores H efter. 2 gange 5 H, det giver 10 H, plus 2 gange 5 H giver 10 H, og 2 gange 2 H, yderligere 2 H, så har vi så 12 H her, 12 H her, så det stemmer også overens. Så har vi så 6 O over på den her side her, og vi kan se, at vi har 2 ord herfra, og så har vi så yderligere 2 gange 2 ord herfra, så 6 ord, og derfor så stemmer det nu overens, når vi har 2 foran C2H5OH og 2 foran CO2. Ja, og så de forskellige tilstandsformer, som de her stoffer er i. Her har vi vores sukker, som er opløst i vand. Sådan Q, som beskrives. Har vi vores etanol, som også er opløst i vand. Så har vi vores CO2, som er en gas, fordi det kan man så også se, fordi den har brug for det der gæringsrør til at komme ud, for ellers så vil den skabe for stort tryk, så at den vil udvide, at der vil komme noget gas, og fordi gas det fylder, så vil det være for meget tryk. Run free, 'cause the desert had turned to sea. There were plants and birds and rocks and things. There was sand and hills and rings. The ocean is a desert with its life underground and a perfect disguise above. Under the cities lies a heart made of ground, but the humans will give no love. You see, I've been through the desert on a horse with no name. It felt good to be out of the rain. In the desert, you can't remember your name, 'cause there ain't no one for to give you no pain. La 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 la
Jeg vil så gennemgå selve den her forbrænding her af det her etanol her. Og det vi starter ud med at have, det er vores etanol, som har formen C2H5OH. Det har vi så sammen med noget oxygen, som der selvfølgelig skal til under en forbrænding, så O2. Og det vi så får, det er, at vi får vand, H2O, plus CO2, som også altid kommer igennem forbrænding. Og det skal jo selvfølgelig så afstemmes. Det er sådan, at vi kan se herovre, når vi har 5 H'er, så bliver vi nødt til at sætte 2 foran, for at det her det giver et lige tal. Så hvis jeg starter med at sætte 2 foran vores etanol her, så kan jeg så se, at vi har altså 4 C'er lige nu. 10 H'er plus 2 H'er, som så giver 12 H'er og 2 H'er. Så vi kan se, at vi har H her, og for at få 12 H'er på den her side også, så kan vi så sætte 6 her. Så får vi 6 gange 2 H'er, det giver 12 H'er. Nu har vi så også 6 H'er her. C'er, der havde vi 4 herovre, og vi har på det her tidspunkt, der har vi kun 1 her. Så jeg sætter 4 foran CO2 for at få 4 C'er. Nu kan jeg så tælle sammen her. C'erne går op, H'erne går op, men O'erne dem har jeg ikke afstemt endnu. Så jeg kan se, at der er 2 ord her, plus 2 ord her. Det er 4 ord på den her side indtil videre, mens der er 6 ord plus 4 gange 2 ord, som giver 14 ord. Så hvis vi så sætter 6 foran, hvis vi sætter 6 foran O2 her, så kan vi så se, at vi har 2 gange O her, det er 2 ord, plus 6 gange 2 ord, det er 12 ord. 12 plus 2, det giver 14 ord. Og det stemmer så også overens med, at vi har 14 ord over på den anden side. Det der så gælder for sådan noget her, det er, at vi kan se, at vi kan halvere alle dem her, sådan at det her, det bliver til 2 CO2, det her, det bliver til 3 H2O, det her bliver til 3 O2, og det her bliver simpelthen bare til 1 C2H5OH, altså vores etanol. Og vi skal selvfølgelig have nogle tilstandsformer på. Da vi brænder det her af, så bliver det her en flydende form, altså som et el-liquid. Vores etanol, vores O2, altså vores oxygen, det bliver til en gasform, da det bare er en gasform. Og det er samme gældende for både vores vand, som er en damp, og vores CO2, som også er i gasform. Så de bliver også begge to G og G. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting.